Sille. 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 Tem. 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 Skilt. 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 Far. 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 Skarp. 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 Marmelade. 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 Temmelig. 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 Handske. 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 Svag. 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 Ønske. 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 Sille. Sille. Dem. Dem. Skilt. Skilt. Far. Far. Skarp. Skarp. Marmelade. Marmelade. Temmelig. Temmelig. Handske. Handske. Svag. Svag. Ønske. Ønske. Kontakt. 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 Råbe. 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 Favorisere. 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 Gæl. Gæl. Gæl.
Gæld. Bestyrelse. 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 Kamera. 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 Korrekt. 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 Respons. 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 Opmærksomhed. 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 Glas. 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 Kontakt. Kontakt. Råbe. Råbe. Favorisere. Favorisere. Gæld. Gæld. Bestyrelse. Bestyrelse. Kamera. Kamera. Korrekt. Korrekt. Respons. Respons. Opmærksomhed. Opmærksomhed. Glas. Glas. Energi. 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 Sjov. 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 Lugt. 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 Komplet. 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 Acceptere. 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 Fornuftig. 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 Stereoanlæg. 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 Længere. Længere.
Længere. Længere. Koncentrere. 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 Alvorlig. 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 Energi. Energi. Sjov. Sjov. Lugt. Lugt. Komplet. Komplet. Acceptere. Acceptere. Fornuftig. Fornuftig. Stereoanlæg. Stereoanlæg. Længere. Længere. Koncentrere. Koncentrere. Alvorlig. Alvorlig. Enig. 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 Forbindelse. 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 Medicin. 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 Negativ. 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 Værksted. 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 Svinge. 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 Fødsel. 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 Dyr. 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 Til. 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 Også. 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 Enig. Enig. Forbindelse. Forbindelse. Medicin.
Medicin. Negativ. Negativ. Værksted. Værksted. Svinge. Svinge. Fødsel. Fødsel. Dyr. Dyr. Til. Til. Også. Også. Op. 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 Varm. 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 Åh. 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 Bestil. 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 Tæt. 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 Urskive. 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 Tegne. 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 Lyt. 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 Op. Op. Varm. Varm. Du. Du. Åh. Åh. Bestil. Bestil. Tæt. Tæt. Urskive. Urskive. Tegne. Tegne. Lyt. Lyt. På. På.
Sætte. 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 Svare. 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 Syn. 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 Sæd. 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 Så. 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 Stå. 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 Sammen. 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 Arbejde. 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 Naturlig. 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 Sætte. Sætte. Svare. Svare. Syn. Syn. Sæd. Sæd. Så. Så. Stå. Stå. Sammen. Sammen. Arbejde. Arbejde. Naturlig. Naturlig. Rolle. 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 Del. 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 Bebrejde. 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 Egenskab. Egenskab. Egenskab.
Egenskab. Defekt. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Bevis. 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 Fabrikant. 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 Sky. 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 Affald. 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 Rolle. Rolle. Del. Del. Bebrejde. Bebrejde. Egenskab. Egenskab. Defekt. Defekt. Et hår. Et hår. Bevis. Bevis. Fabrikant. Fabrikant. Sky. Sky. Affald. Affald. Forsøg. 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 Klon. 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 Medicinsk. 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 Vild. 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 Ingeniørarbejde. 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 Genetiske. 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 Radise. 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 Helt bestemt. Helt bestemt.
Helt bestemt. Helt bestemt. Blæse. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Forsøg. Forsøg. Klon. Klon. Medicinsk. Medicinsk. Vild. Vild. Ingeniørarbejde. Ingeniørarbejde. Genetiske. Genetiske. Radise. Radise. Helt bestemt. Helt bestemt. Blæse. Blæse. Træk vejret. Træk vejret. År. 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 Gen. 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 Genetisk. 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 Frø. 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 Udråb. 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 Krukke. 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 Låse. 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 Blod. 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 Prøve. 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 Helt. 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 År. År. Gen. Gen. Genetisk.
genetisk, frø, frø, udråb, udråb, krukke, krukke, låse, låse, blod, blod, prøve, prøve, helt, helt, stang, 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 smerte, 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 fod, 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 rulle, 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 berolige, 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 håber, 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 ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem, ingen af dem, stolpe, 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 undergrundsbane, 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 projekt, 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 stang, stang, smerte, smerte, fod, fod, rulle, rulle, berolige, berolige, håber, håber, ingen af dem, ingen af dem, stolpe, stolpe, undergrundsbane, undergrundsbane, projekt, projekt,
Kvalitet. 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 Stof. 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 Måltid. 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 Turist. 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 Ballon. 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 State. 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 Pakke. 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 Smil. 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 Tobak. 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 Advar. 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 Kvalitet. Kvalitet. Stof. Stof. Måltid. Måltid. Turist. Turist. Ballon. Ballon. State. State. Pakke. Pakke. Smil. Smil. Tobak. Tobak. Advare. Advare. Kampagne. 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 Frimærke. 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 Du. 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 Forhindre. Forhindre. Forhindre.
Forhindre. Forerne. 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 Valg. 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 Medlem. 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 Parlament. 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 Misbrug. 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 Adskillelse. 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 Kampagne. Kampagne. Frimærke. Frimærke. Du. Du. Forhindre. Forhindre. Forerne. Forerne. Valg. Valg. Medlem. Medlem. Parlament. Parlament. Misbrug. Misbrug. Adskillelse. Adskillelse. Ægte. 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 Repræsentere. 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 Udpege. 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 Snørebånd. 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 Række. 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 Formål. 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 Gravid. Gravid.
Gravid. Gravid. Eksperiment. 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 Hjælp. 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 Ægte. Ægte. Repræsentere. Repræsentere. Udpege. Udpege. Snørebånd. Snørebånd. Række. Række. Formål. Formål. Gravid. Gravid. Eksperiment. Eksperiment. Hjælp. Hjælp. Fiasko. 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 Vellykket. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Et hundevalp. Et hundevalp. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Daggry. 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 Hule. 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 Hæve. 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 Død. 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 Hellig. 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 Nikke. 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 Fiasko. Fiasko. Vellykket. Vellykket. Et hundevalp. Et
hundevalp. Ved siden af. Ved siden af. Daggry. Daggry. Pule. Pule. Hæve. Hæve. Død. Død. Hellig. Hellig. Nikke. Nikke. Ældre. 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 Høflig. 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 Baglæns. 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 Forvirre. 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 Misforstå. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Kunde. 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 Uhøfligt. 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 Manager. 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 Tommelfinger. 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 Ældre. Ældre. Høflig. Høflig. Baglæns. Baglæns. Forvirre. Forvirre. Misforstå. Misforstå. Brokke sig. Brokke sig. Kunde. Kunde. Uhøfligt. Uhøfligt. Manager. Manager. Tommelfinger. Tommelfinger.
Om. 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 Modbydeligt. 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 Gerne. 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 Skræmme. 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 Automobil. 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 Forurening. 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 Skærm. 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 Kølvandet. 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 Ultralyd. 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 Apparat. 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 Om. Om. Modbydeligt. Modbydeligt. Gerne. Gerne. Skræmme. Skræmme. Automobil. Automobil. Forurening. Forurening. Skærm. Skærm. Kølvandet. Kølvandet. Ultralyd. Ultralyd. Apparat. Apparat. Eko. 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 Frekvens. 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 Stille. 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 Ryste. Ryste. Ryste.
Rødste. Angiv. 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 Indbygget. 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 Med mindre. Med mindre. Med mindre. Med mindre. Hensigt. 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 Sygdom. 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 Lig. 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 Eko. Eko. Frekvens. Frekvens. Stille. Stille. Rødste. Rødste. Angiv. Angiv. Indbygget. Indbygget. Med mindre. Med mindre. Hensigt. Hensigt. Sygdom. Sygdom. Lig. Lig. Miljø. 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 Våben. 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 Strøm. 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 Forurene. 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 Vækst. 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 Hurtig. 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 Pil. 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 Pris. Pris.
pris pris gade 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 skyskraber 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 miljø miljø våben våben strøm strøm forurene forurene vækst vækst hurtig hurtig pille pille pris pris gade gade skyskraber skyskraber dygtighed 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 forretning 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 bestå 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 kollegium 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 succes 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 skal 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 vanskelighed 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 fængsel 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 jern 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 smykker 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 dygtighed dygtighed forretning forretning bestå
bestå, kollegium, kollegium, succes, succes, skal, skal. Vanskelighed. Vanskelighed. Fængsel. Fængsel. Jern. Jern. Smykker. Smykker. Udkast. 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 Kraft. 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 Tyr. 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 Mening. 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 For. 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 Kvittering. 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 Arkitekt. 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 Befolkning. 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 Åndevandsbåd. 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 Køn. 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 Udkast. Udkast. Kraft. Kraft. Tyr. Tyr. Mening. Mening. For. For. Kvittering. Kvittering. Arkitekt. Arkitekt. Befolkning. Befolkning. Åndevandsbåd. Åndevandsbåd. Køn. Køn.
Elendig. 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 Skrabe. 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 Dyb. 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 Tiltrækkende. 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 Synes. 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 Halt. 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 Fantasi. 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 Indtil. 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 Vedrørende. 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 Landsby. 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 Elendig. Elendig. Skrabe. Skrabe. Dyb. Dyb. Tiltrækkende. Tiltrækkende. Synes. Synes. Halt. Halt. Fantasi. Fantasi. Indtil. Indtil. Vedrørende. Vedrørende. Landsby. Landsby. Samarbejde. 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 Bureau. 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 Offentlig. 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 Vært. Vært. Vært.
Vært. Stolthed. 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 Forhold. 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 Værdifuld. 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 Venskab. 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 Ærlighed. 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 Traditionel. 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 Samarbejde. Samarbejde. Bureau. Bureau. Offentlig. Offentlig. Vært. Vært. Stolthed. Stolthed. Forhold. Forhold. Værdifuld. Værdifuld. Venskab. Venskab. Ærlighed. Ærlighed. Traditionel. Traditionel. Emne. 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 Prinsesse. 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 Fabel. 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 Fi. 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 Forhørte. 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 Fortælling. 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 Ulv. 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 Vær uenig. Vær uenig.
Vær uenig. Vær uenig. Enten. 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 Ægteskab. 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 Emne. Emne. Prinsesse. Prinsesse. Fabel. Fabel. Fi. Fi. Forhørte. Forhørte. Fortælling. Fortælling. Ulv. Ulv. Vær uenig. Vær uenig. Enten. Enten. Ægteskab. Ægteskab. Nød. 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 Palads. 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 Bi. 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 Krabbe. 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 Ydeevne. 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 Henvise. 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 Forsendelse. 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 Bruser. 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 Fyldning. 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 Nød. Nød. Bund. Bund. Palads.
Palads. Bi. Bi. Krabbe. Krabbe. Ydeevne. Ydeevne. Henvise. Henvise. Forsendelse. Forsendelse. Bruser. Bruser. Fyldning. Fyldning. Skylle. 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 Ingen. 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 Kvarter. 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 Cirkel. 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 Besked. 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 Udforske. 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 Sømand. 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 Ekspedition. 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 Leder. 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 Videnskabelig. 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 Skylle. Skylle. Ingen. Ingen. Kvarter. Kvarter. Cirkel. Cirkel. Besked. Besked. Udforske. Udforske. Sømand. Sømand. Ekspedition. Ekspedition. Leder. Leder. Videnskabelig. Videnskabelig.
Begrav. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Adskille. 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 Minde om. Minde om. Minde om. Minde om. Skine. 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 Omskrivning. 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 Omrit. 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 Kapitel. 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 Kanon. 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 Begrav. Begrav. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Adskille. Adskille. Minde om. Minde om. Skine. Skine. Omskrivning. Omskrivning. Omrit. Omrit. Kapitel. Kapitel. Kanon. Kanon. Etablere. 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 Forsømme. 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 Skræmmende. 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 Nysgerrig. Nysgerrig. Nysgerrig.
Nysgerrig. Sorter. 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 Enestående. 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 Suk. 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 Hvide. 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 Klima. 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 Forsigtigt. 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 Etablere. Etablere. Forsømme. Forsømme. Skræmmende. Skræmmende. Nysgerrig. Nysgerrig. Sorter. Sorter. Enestående. Enestående. Suk. Suk. Hvide. Hvide. Klima. Klima. Forsigtigt. Forsigtigt. Jul. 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 Pund. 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 Kontinent. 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 Østlig. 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 Håndvask. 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 Tilstand. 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 Vrag. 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 Tæmme. Tæmme.
Tæmme. Tæmme. Imod. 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 Vis. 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 Jul. Jul. Kontinent. Kontinent. Østlig. Østlig. Håndvask. Håndvask. Tilstand. Tilstand. Vrag. Vrag. Tæmme. Tæmme. Imod. Imod. Vis. Vis. Flyve. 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 Time. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bilag. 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 Løve. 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 Rektor. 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 Forskellige. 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 Favorit. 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 Alt. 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 Fremtid. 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 Flyve. Flyve. Time. Time. Brug for.
Brug for. Bilag. Bilag. Løve. Løve. Rektor. Rektor. Forskellige. Forskellige. Favorit. Favorit. Alt. Alt. Fremtid. Fremtid. Lade. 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 Kan. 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 Læge. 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 En. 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 Alle. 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 Efra. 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 Tænke. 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 Nu. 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 Hvad? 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Lade. Lade. Kan. Kan. Læge. Læge. En. En. Alle. Alle. Efra. Efra. Tænke. Tænke. Nu. Nu. Hvad? Hvad? Vil have. Vil have.
Lille. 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 Besøg. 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 Blæve. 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 Ris. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Verden. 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 Genbrug. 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 Gave. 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 A. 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 Liv. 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 Lille. Lille. Besøg. Besøg. Blæve. Blæve. Ris. Ris. Lave om. Lave om. Verden. Verden. Genbrug. Genbrug. Gave. Gave. A. A. Liv. Liv. Indhold. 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 Valse. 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 Romskib. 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 Virkelig. Virkelig. Virkelig.
virkelig. I jord. I jord. I jord. I jord. Forbløffe. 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 Troværdig. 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 Nemlig. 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 Barn. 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 Forbipasserende. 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 Indhold. Indhold. Valse. Valse. Romskib. Romskib. Virkelig. Virkelig. I jord. I jord. Forbløffe. Forbløffe. Troværdig. Troværdig. Nemlig. Nemlig. Barn. Barn. Forbipasserende. Forbipasserende. Mønster. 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 Gov. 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 Smadre. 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 Spind. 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 To. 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 Siv. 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 Helikopter. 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 Nødvendig. Nødvendig.
Nødvendig. Nødvendig. Hjelm. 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 Reservere. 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 Mønster. Mønster. Gov. Gov. Smadre. Smadre. Spind. Spind. To. To. Siv. Siv. Helikopter. Helikopter. Nødvendig. Nødvendig. Hjelm. Hjelm. Reservere. Reservere. Skade. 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 Herske. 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 Rykke. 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 Udstyr. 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 Inviter. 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 Manuskript. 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 Dig. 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 Roman. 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 Våd. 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 Pip. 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 Skade. Skade. Herske. Herske. Rykke.
Rykke. Udstyr. Udstyr. Inviter. Inviter. Manuskript. Manuskript. Dig. Dig. Roman. Roman. Våd. Våd. Pip. Pip. Mørk. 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 Overflade. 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 Red. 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 Beskadig. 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 Flyde. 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 Lue. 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 Bevist. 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 Pjaltet. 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 Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Strop. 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 Mørk. Mørk. Overflade. Overflade. Red. Red. Beskadig. Beskadig. Flyde. Flyde. Lue. Lue. Bevist. Bevist. Pjaltet. Pjaltet. Hvil i fred. Hvil i fred. Strop. Strop.
strålende, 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 udsend, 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 opslag, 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 myre, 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 græs, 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 velkendt, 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 glide, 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 undre mig, undre mig, undre mig, undre mig, forbliv, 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 charme, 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 strålende, strålende, udsend, udsend, opslag, opslag, myre, myre, græs, græs, velkendt, velkendt, glide, glide, undre mig, undre mig, forbliv, forbliv, charme, charme, borger, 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 menneskemængde, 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 samle, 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 begrænse, begrænse, begrænse,
Begrænse. Mikrofon. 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 Enkelt. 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 Edderkop. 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 Mand. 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 Hud. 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 Humør. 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 Borger. Borger. Menneskemængde. Menneskemængde. Samle. Samle. Begrænse. Begrænse. Mikrofon. Mikrofon. Enkelt. Enkelt. Edderkop. Edderkop. Mand. Mand. Hud. Hud. Humør. Humør. Blad. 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 Ur. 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 Abe. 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 Kopi. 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 Kollektion. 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 Beskue. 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 Bundet. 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 Spring. Spring.
Spring. Spring. Fromhed. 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 Eventyr. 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 Blad. Blad. Ur. Ur. Abe. Abe. Kopi. Kopi. Kollektion. Kollektion. Beskue. Beskue. Bundet. Bundet. Spring. Spring. Fromhed. Fromhed. Eventyr. Eventyr. Digter. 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 Udvikling. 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 Blitz. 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 Afbryd. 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 Recitere. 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 Eva. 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 Præcerende. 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 Poesi. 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 Bur. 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 Bosætte. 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 Digter. Digter. Udvikling. Udvikling. Blitz.
Blitz. Afbryd. Afbryd. Recitere. Recitere. Eva. Eva. Præcerende. Præcerende. Poesi. Poesi. Bur. Bur. Bosætte. Bosætte.